dunken. Det, der vil ske, det er, at jeg vælter denne her dunken. Den vil så vælte alle de her, og denne her domino vil så vælte eller trække i en snor. Og denne her heliumballon vil så ryge op i luften og hive i denne her klemme. Og klemmen vil så ryge ned på de her dominoer, som så vil ramme ned på de der skærer. Og så vil papirskuglerne ryge op i luften. Og jeg tænker altså, at vi afprøver det nu. For nu er tiden inde, og jeg har glædet mig hele morgen. Så er du klar nu? Jeg er klar. Godt. For så sker det om 3, 2, Yuppie! Gjorde det da. Men nu vil jeg gerne snude lidt, fordi de ikke gjorde den her. Men sådan. Det var jo systemet. Det var så fedt. Synes du ikke, mor? Jeg synes, det var så sejt. Ja. Nå. Der er vist en lille bitte del at rydde op. Ja. Det klarer du også. Ja. Det var vist et system, var det? Husk at like og subscribe. Vi ses til næste gang. Hej. Moin.